Hallo, og velkommen til. I dag der spiller vi noget GTA, og det er sådan noget, der bliver klippet lidt sammen. Jeg ved ikke, hvor mange videoer, der kommer ud af det her, men vi spiller simpelthen noget race, og vi kørte i to hold. Og så handlede det så om at dyste mod hinanden, altså at man holdmæssigt fik point. Jeg overvejede at lægge det op sådan, hvor jeg ikke klippede det overhovedet, men jeg tænkte, nej, jeg synes, det er tit, hvor man bare kører, så der sker der ikke noget. Så jeg klippede lidt i det, eller ja, jeg er dansk. Jeg klipper i det, så at det der gerne sker lidt hele tiden. Ja. Hold 1, det er, eller hold 1, hold 2, ja. Mit hold, det er mig, Saki, Versinger, Anden og Nufi. Og på det andet hold, der har vi Demisian og Isko og Bimse og Kova og Katrine. Det er jo ikke mig, der er langsomt. Det er GTA, der er langsomt. Nu må vi lige... Jeg snakker langsomt en lort. Fucking shower, altså. Det er også lige kommet ud. Det skal jo lige lidt tid til at lige... Er du nu også gået i bad, Saki? Bimse, let's go! Men nu... Er han Luigi, eller hvad? Ja, er det ham, jeg sidder og spækker? Hvor er han henne? Vent, så... Hvorfor har Katrine en trøje på, hvor der står prolapse på? Er det frækt? Hvor kan vi se en af den? Du der ikke bruge våbner. Nej. Vi har lavet en dealermand der. Åh, Wagner! Ja! Hvad farve er vi? Det er, lige det er rød. Rød. Ja. Okay. Jeg tager altså en T20'er. Det er så klart min favorit. Starter man med et dumt outfit? Jeg overvejer en Wagner. Nej! Mit outfit gemmer sig ikke efter min spil crashed. Det er simpelthen løgn. Det her er... Oh my god. Jeg er tabt. Åh, nej. Det er fortjent. Oh my god. Er der en re det her? Ja, der er en re! Så jeg bruger det ikke, men... Jeg køber der lige fuld af alt. Ja, ja. Bare for en sikker. Hvis de kaster, hvis de skyder først. Ja, ja. Så holder jeg mig der ikke tilbage. Nej, true. Nej, fuck, jeg glemte farven. Ej. Ej, den er tøj. Det er typisk, det er typisk med. Men så takke dig dit mig. Aha. Det er fordi, en gul førertrøje. Ja, han skal med rundt. Det er der skal være en gul førertrøje. Og den skal være med vores øje. Da vi skal køre gården, takker kønne, skal vi lige køre hinanden ud, bare for ro? Vi skal dreje. No, man. Sorry. Jeg fucker dem op. Sådan. Oh, shit. Man kan knap nok kæmpe forskel på jer. Ej, der var en stor sten. Ja, det er ikke meget forskel. Oh, shit, sten. Det er, jeg tror, Reed er et lorte valg til det her. Ja, jeg går bare den. Det er ikke det bedste offroad, det er det altså ikke. Nej, det er... Og det her race, det hedder... Nufi, Saki, Damission og Koga. Godt navn. Okay, så det er også der burde. Hallo, jeg bliver møffet. Det er bumle. Hvorfor kører Katrine i rød? Med penge, tror jeg, ikke? Åh, oh, shit! Ej, hvad er det, der kører? Hvad? Det er så famish. Famish i hey, nej, what? Det var ikke meningen. Han sprang mig i luften i hvert fald. Han brugte raket. What? Okay, jeg finder lige bomberne frem. Hvorfor skal man flyve så højt? Okay, det er jeg ikke kalkuleret, det her. Ja, I skyder bare. De har brugt reglen. Hvad er det, du skyder på? Jeg ved... På controller. Det er horn på E. Okay, der er found it. Og er nogle skarpe sving, det her. Hvem er der? Det er... Damish, tror jeg. Jeg ved det ikke. Men Isko, han er ikke med os, vel? Nå, så er det... Nej, det kan man ikke. Kan du ikke. Hvad siger du? Jeg er nummer 2, men jeg ved ikke, om det er nummer 1. Jeg kan ikke se ham. Ja, men altså, vi skyder ikke først. Det... Nej, det er rigtigt. Hvem kaster Pox? Jeg kaster ikke Pox, jeg smed miner. Det er Bimse, der er en af de andre kom. Okay, det skal han ikke have lov til. Han skyder sig mig, bitch. Hvordan er det, man kigger baglæns på tastatur? Ingen idé. C, tror jeg. Ingen idé, og så svarer du bare bagefter og med det rigtige. Ja, men det er fordi, jeg troede, du stiger på controller, for der ved jeg det ikke. Ej, men hvorfor skal man... Oh my god, det giver ingen mening den måde, man skal flyve rundt på den her plan. Når der er sådan en flyver, vi skal... Jesus Christ, jeg lever! Hvem er nummer 3? Okay, nu vi har fået hævn. Nej, nu er det 4-5. Okay, det er en pink dab her. Der kommer, I skal op ad en bakke, der skal I stoppe. Det fuckede mig op. Okay. Der er sådan en bro. Du skal være bedre til at crawle, når du er foran. Ja, der er sådan en bro, I skal op på. I skal ikke bare give den fuld gas. Prøv at stige af til motorcyklen. Er den ikke hurtigere? Det tror jeg sgu ikke. Offroad, der... Nå, ja, det er selvfølgelig rigtigt. Og der... Okay, jeg tror, I skal til højre, når I kommer ind i militærbasen. Ja, der var pitstop venstre, jeg ved ikke, om der er højre. Hvem er op omkring dig? Hvad ligger vi, gutter? Jeg ligger 3, og Bimse, og jeg tror, det er Kova, der... Ej, jeg tog den med bremsningen. Ah, fuck.
Hvem så han fucket op? Han har meget. Jamen, jeg tror den er på begge sider, hvad siger du? Du kan bare ikke se den på den anden. Okay. Fordi Saki han stopper. Kan du få nogle raketter på dem eller? Jeg har ikke nogen raketter. Jeg tror måske jeg kommer etter her. Ja, det er ret snævert heroppe ved militærbasen. Wow! Nå, vi skulle der. Okay. Vi skal tilbage i udringen efter. Oj oj oj. Alright. En patlanding altså. Hvad er det I har gang i? Der var bare lige flyvehopper, så skal man lige være hurtigt til at dreje bilen. Åh. Så kan han wallride'et ind i det der snævre. Nå, jeg ligger på siden nu, det er ikke et godt tidspunkt. Vi skal tilbage. Nej. Er han? Okay, Bimsen kører forkert. I skal af. Jeg kunne tage ud og skyde ham. I skal tilbage igen i ringen senere. Det er forvirrende at forklare, fordi man skal ind og ud og ind og ud og ind og ud. Det er dårligt forklaret. Ja, det er meget dårligt forklaret. Fanden? Nå. Wow, hej. Hvorfor de der militære ikke efter os? Jeg ramte en eller anden. Vi skal ind i ringen igen der. Jeg smadrede Kova. Annihilated altså. Ja, jeg vinder. Man kan tage den udefra, tror jeg. Der er alle checkpointsene udenfor. What? Nej. Det er rigtigt. Hvor siger du ikke sådan noget andet? Katrine. Ej, hun. Jeg var bagud. Nå, jeg er rigtigt. Jeg kører din service, ikke må tage den på den anden. Så dyt har hun bare. Hvad? bum. Dobbelt DNF. Ej, det er sådan, at jeg sidder og griner. Det var også sjovt om mig, hvem dytter hun er et. Hvordan dør, du har lige bakket ind i en mur, altså. Ej. Det er sgu rotten. Nej, det er kødder, der vandt. Det er sgu. Ja, det er rotten, du. Jeg troede, det var Vimser, du troede. Nej. Vi starter i hvert fald. Vi starter en krig. Øde person. De er pissed. Kill them with love. Jeg dyttede. Ja. Og så siger de, så må jeg jo ikke skyde igen, fordi han prøvede bare at dytte. Hvordan skulle jeg vide det? Ja, jeg prøvede simpelthen dyttet hele vejen lige og ideen i ansigtet på mig, det er sikkert. Har du prøvet de her før? Jeg har slet ikke prøvet dem. Okay, der er sådan noget pitstop. Så du kan se, hvor meget dit dæk det er slidt, og hvis du føler, du kan tage en omgang mere, så er det bedre at tage ind i pitten og lige holde et sekund og få fuldt liv. Altså... Det er ligesom rigtig Formel 1. Du skal ind i pitten, ikke? Det er grønne, orange, røde, eller hvad? Ja. Okay. Nej, de har ikke nogen farve, så bliver de gule. Oh, ja. Jo. Skal vi ikke tage en anden farve, fordi det var mega irriterende. Skal vi ikke bare tage blå, så? Blå, okay. Eller gul, lad os bare tage gul alle sammen. Jeg ved ikke, hvad jeg smider på Isco. Jeg nåede ikke at bet på den. Det er måske det dumme bet på modstanderen. Ja, det var en fejl. Det var en fejl. Okay, her hvor jeg skal noget tid før. My bad. Ah, dårlig spawn her. Okay, ja. Du skal trykke, når der er, de kører spraglet! Hvad betyder det? For sådan da! De kører forskellige farver. Nå! Det er snyd. Yeah. What? Okay, de har alle mulige... de har bare forskellige farver alle sammen, eller hvad? Ja, det har de. Oh my Bimse. God, du kan da ind og bare prøve, han er... Det er David. Ja, Bimse. Glem det. Det kan ikke betale sig at crash folk ud på det her, hvis... fordi man udlægger også din egen bil. Jeg ligger bag os, men jeg fik et par stykker lidt fucked. Vent, har vi en sort også? Ja. Ej! Det er forvirrende. Han mangler hele bilen. Men det skal i bilen. Jop. Davis, han fløj ind i livet. Jeg tror ikke, det var en Det var Bimse. Oh my god, Bimse er nu utilfreds. Vi bare tager folk ud. Jeg ligger sådan, okay. Det er en hurtig bane, det her. Den er fed, den her. Jeg kørte ind ud af banen. Den er meget nice. Det er lort, det der. Crap. Jeg lavede blæ. Det var lort. I skulle indhente os nu 4. Ja, 9. Det er ikke godt. Vi skulle vide lige, hvor han skal ligge nu. Hvem skal han starte med at tage mig ud? Det her er Iskos hjemmebane. Ja. Hvem er I der? Det er mig. Nice. Hvordan tjekker man scoreboardet? Nå, der. Okay. Man bremser. Du kan se ned i hjørnet, når man booster. Det er ligesom en hybridbil, der charger op. Okay, hvad er vores strat her? Pit? Isko er nummer 1. Jeg venter til næste, når jeg er færdig med 3. lap til at pit. Burde man som medium for det godt, man kan overleve det? Ja, jeg er også medium. Hvor mange laps har vi? 5. Jeg skal pit nu. Jeg skulle have været pittet der. I skulle have ikke pittet. Ah, Nuffy, undskyld! Altså, jeg biber nu. Nej. nej. Så er der sgu langt til mål. Lyder det egentlig mere at køre ud på det der stribede? Nej. Det okay. Giver boost. Er det? Ja, kører det er godt, de har fik. Det tror jeg ikke. Jeg bliver nødt til at pitte igen, mand. Eller er det...
Det sidste, det der. Ja. Okay, jeg var ikke engang så langt fra. Ja, sorry, værsinger. Åh, oh, der er en, der tog. Åh, sådan! ja. Det var ham, der startede. Det fik mig ind for at bimse det der, og det er skide godt. Jamen, er det Katrine? Katrine har mistet det. Der er sgu ikke blevet kommunikeret noget pis-strategi. Hun er bare tosset af. Det er sådan, at man hurtigt, når man bakker. Hvor er hun bare hen? Hvor er hun bare hen? Prøv at blokke, prøv at blokke. Men hvad blev vi? Jeg blev shit eller sådan noget. Kønne, han simpelthen han cementerer de iskos første plads med bet på ham. Ja, med at vinde penge. Det ser da meget godt ud lige nu. Hvor ligger vi den? Det var ikke stillingen eller hvad? Det er stillingen. Det ser meget godt ud! Ja. Det ser rigtig godt ud. Det ligger stadig langt nede, synes jeg. 1, 2, 4. Åh, jeg er blå. Er du blå? Okay, nej, den har åbenbart skiftet til rød. Så meget. Hvorfor ikke de skifter farve hver gang? Anden, du har et job. Det er at få den rigtige farve på. Shit. I tager stille og roligt her. Kova. Det er voldsomt, det der. Åh, Kova, han skyder. Virker det? Okay. Det var en meget lille puff. Jeg giver Bimse lidt af... nej, det der... Øj, hvor det heldigt. Det var meget tæt på, at... Nej! Jeg skal efter is. Jeg prøvede at fuck Bimse, nej! Bimse er ude. Åh, de ligger mange deroppe nu. Kæft, der er mange sving i det her. Så, kør det. Ja, vi skal lige... Åh, nej! Åh, jeg fik slipstream. Det er ikke det time. No, jeg fucker mig selv sidst op i sidste. Men var det dig, hvad jeg tænker, vi kunne? Ja. Vi er på rød! Er det Ann? Ja, det er mig. Hvor er du rød? Nå! Det har han sagt. Jamen, det hørte jeg ikke. Det hørte jeg ikke. Han prøver bare at pippe med over mig. Jeg tænkte, du var isko. Det er godt kunne alt med en puls. Ja. Med ud med dem. Der er ikke catcher på. Okay, så kører jeg bare langsomt. Det er lidt noget lort. Det gør det lidt mere spændende, end noget. Jeg tror udenbart, at jeg kan tippe, men der er 5 laps på det. Ja, det. Men det er selvfølgelig slipstream, så... Det vil stadig nok være hurtigere. Ja, nu kører han, han har kørt på mig. Åh, shit. Jeg kommer nu her. Ja, men jeg ser blod på damage også. Kørte jeg dig af, eller redde du den? Oh my god. Jeg kommer nu. Hej igen. Nu, du siger, du kommer, og så slammer han op i røven på mig. Ja. Halv sekund til. Ja, men det gør han også for mig. Bertinger, du skal slet ikke sige noget. Du fik min bil til at bip. 3'er, 4'er, 5'er, ikke? Ligger vi lige nu, og så 1'er. Så vi kan godt lige gå op og tage vi skal lige damage ud. Ja. Så det er lige før du skal bremse op, tage damage ud, og så kommer vi bare og ligger 4 og kører på linje. Du får 1 sekund bag damage, du må kunne lukke dem. Jamen hvert sving kommer jeg tættere på. Jeg ved ikke hvordan det er han kører, men du har Reen, den er bare hurtigere. Ja, jeg kommer og tager ham, kysser han stjernen lige om lidt. Det er et ærgerligt tidspunkt, at jeg så kommer tæt på ham. Nej! Nej, du er ikke fucked up, Muffy. Jeg kom helt tæt på ham, så jeg fik slipstream. Oh. Og så var det rundt i sving. Nej. Så jeg er blevet fucked. Nu kan jeg ikke se ham. Holde og prøve at se, om jeg kan brief ham, men jeg er... Bare køre efter ham. Hvad med Bimse? Kan jeg få brief ham på 5. pladsen? Nej. Ikke rigtigt. Jeg ved ikke, hvordan han kommer fra foran. Ej, der var en dum kat. Ja. Dum kant. Ja, også det. Det er samme sving igen. Nej, det ser vi. I've been in this place before. That's right. Jeg tror næsten, jeg kan bakke i mål herfra. Okay, overskud. Bumle. Er det det, jeg er ude i? Ved du hvad, jeg smider den. Så kom. Nej, men jeg smider den ikke. Jeg kan se, at jeg kommer der. nej. Panik! Jeg får en 4. Det er pænt, gutter. Det er ikke dumt. Jeg spækker Katrine, hun kan ikke. hun bruger ikke bremser, hun kører bare ind i væggen. Det stopper også, ikke? Ej, kom man op foran dig, det er fandme ærgerligt. Jeg slammer i det sidste sving. Ja, nu synes jeg lige, du skal skifte farve. Jeg prøver den her gang. Ja, det sker mig godt. Sådan jeg ikke kommer til at bruge 5 minutter igen. Nevermind. Det kunne også være bedre, end det kunne blive outfit. Hvad var det for et outfit, du havde? Jamen, jeg havde da hestehoved, og jeg havde spejle på brystet. Heste hoved, sagt det. Og så god stemning. Du plejede at være... Ja. Jeg synes... Hvad fanden sker der, Anden? Du plejede at være på den næste playlist allerede. Jeg blev med controlleren. Dit hack er outdated, eller hvad?
Ja, jeg har også skiftet til PC nu. Det kan godt være, at Nufian lige skal anbefale dig noget hacks. Eller det er selvfølgelig kun i Source, hvor det ikke, hvor det virker hele tiden. Ja, det er nice. Jeg kan drine på free transfer. Så hvad har vi her? Hvad er bedst? Google? Ja. Jeg tror, det er en Dirty Sanchez her. Ja, og det er vel uden reklamer. Gør det nogle forskel? Labs i det her, okay. Hvor mange labs? 4. Okay. Åh, shit. Okay, det er dig, Mario. Hold tak, du har været landet på. Hvad er det, Mario kommer og flyvende der? Han har fået den der stjerne der, sådan han hvad hedder det? Jeg tror faktisk, jeg har kørt det her rigtig meget. Ja, nemlig fedt. I Malario. It's me, a Mario. Vil du have været en ord over? Ja. Han var vanskeligt, det der. Han skulle lige forover på førstepladsen, og så ja. Okay, første, number one. Mario number one. Se der, der kommer Kova, han er så... Nej! Han er så syg med bikes. Nej, jeg der er en kraftig med venstre, der er lygtepind der. Jamen, jeg kørte også ind i noget, jeg er 8'er nu. Det er lånt. Jeg er 6'er. Jeg er nummer 1. Nej. Godt kørt. Represent. Styler I sådan, eller hvad nu, I ja. Plejer? Ja, jeg styler hver eneste gang, det er. Det glemmer jeg altid, den ting. Godt look, det er noget top 3, det her. Ja. Nummer 1. Nej. Jo, fint. Jeg røg lige på en forkert side af hegnet, men jeg sad med. Jeg blev syver, mand. Var det skuffende? Anden. Ikke et ord, ikke et ord. Hvad? Kommer langt ned igen. Katrine her. Ja, hun får point. Hun er på tavlen. Tror jeg. Hvad fanden er det? Altså, hun er ikke sidst. Ikke for ligesom at... Nå. At vade i det, men... $5,000! Men, sådan. Godt bet. Jeg har det mindst stadig 15 point. Det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Hvorfor skal jeg hele tiden til 10? Det gør jeg også der. Det gør ingen forskel. Nå ja. Okay. We are number one. Hvis det hedder holdet og to. Det ved jeg ikke, om det gør. Okay, så hvordan er vi skifter hold? Vi er team 2. Okay, jeg er på team 2. Den mission er her. Hvordan er det? Sådan der. We good now. Vi mangler spiller. Vi mangler Kønne. Kønne var ikke hurtigt nok til at skifte. For helvede! Så må du kunne... Kønne, skynd dig nu! Jeg kan ikke skifte. Det kan jeg ikke, nej. Oh my god. Hvorfor er du ikke klar på det, Kønne? Fordi jeg kunne ikke trykke på noget, fordi jeg kom til at trykke skriv. Først spiller du mod holdet, så får du ikke... Altså... Ah, men det er godt. Hvorfor kunne du ikke få lov til at skrive noget? Jeg var... Skift, siger du? Wait, what? Hvad? Jeg var ved at skrive, og så kunne jeg ikke trykke skift. Hvorfor? Fordi jeg skulle... Damn, det... Fordi jeg skulle til at skrive, vi skulle være på hold. Jamen, det... Du behøver ikke skrive, vi skal nok hurtigt finde ud af. Jeg... Hvad er det, vi skal her? Jeg er griefer. Jeg kører ham ikke ned. Hvem er det der her? Jeg fik ham ikke. Jo, han kom ind og så udtrykket. Hvem er det der her? Det er Værsinger. Oh, yeah! Okay. Nice. MVP, oh, Værsinger. MVP. Nice. Jeg gjorde ingenting. Så vi er endda færre spillere. God bane, Mar. God bane. Den her timer er lort. Jeg føler, at den er så random. Bare lige så snart, at den bliver sort. Er det ikke ligesom virkelig? Jo. Den er nem nok jo, faktisk. Åh, jeg er slidt fri med allerede. Slipstrøm! Og vi er alle sammen foran. Shit! VIMAN! Hvad? What? Jeg er sikker på satan. Jeg er out. Hov, så. Jeg kommer lige til at ramme dig. Jeg bliver lige ramt. Jeg sender bimse. Jeg rører os ud over. Der er også en eller anden bil, der er lidt udlagt. Det er min også. What? Hvis jeg kører for stærkt, begynder min bil at lette. What? Der er ikke noget jeg har ikke. Jeg har begynder ikke den at gøre den? På den for fordi jeg mistede med ud på omgang 2 og så bare bruge mit boost, så er jeg væk. Okay. Med de bløde dæk her. Første omgang. God tur. Jeg er helt ude. Jeg er ikke nede første omgang endnu overhovedet. Kommer selvfølgelig an på, om de andre har taget medium også. Eller om de har taget bløde, eller? Ja, det er en DNF'en på den her, var det. Okay. Men jeg behøver ikke pitten mere nu, tror jeg. Jeg får Kova ud på en eller anden måde her, uden at smadre min bil fuldstændig. Jeg kan indhente Katrine, men... Kova, han kørte bare direkte ind i mig, så døde min bil bare. Nå. Hex.
så jeg ved ikke, om man bare skal være den, jeg der fik ham der, Nice. Han er ude. Anden runde, det er meget nemmere, fordi man kan gemme sit boost til, når man lige har drejet og bare får fart på med det samme. Husk at få bremset rigtig meget i svingene, sådan, så ja. I får boostet igen. Ja, det er chabu. Ja. Ej, jeg tror, vi stopper der nu, Fie. Du har grebereret. Ja, du skal holde helt stille. Nogle gange der bugger det. Jeg tror stadig, Isko! At det virker. Bare lidt bugger der noget. Der kom forhjulene, der blev opereret. Isko, han kørte mod af banen. Fuck ham. Så bare på min dæk, de holder. Ja, det tror jeg også, det er det, jeg gør. Og nu kommer... Bin, er det fordi, jeg holder længere tid i pitten, så? Det kan godt være. Jeg ved ikke om... Jeg kører bare, når den der sky har været der. Jeg ved ikke. Jamen, det plejede jeg nemlig også. Nu holdt jeg bare lidt længere tid, bare for at tænke, det kunne være... Det kan godt være, det er sådan en stadie, at den lige tager lidt af gangen. Jeg ser på, at det er nok det her. Sidste lap. Jeg laver den reneste over hele... Bims, han nærmer sig. Han får Katrine, hun kan jo ikke køre. Han får slipstream på mig nu. Så er det jeg fucker ham ikke. Pis. De tager 1 og 2 for. Jo, han fucker mig i svinget. Fuck. Kommer han lige til sidst og får slipstream. Ej, jeg får slipstream nu, det er ikke nok. Ej, så tæt på! Hvor er det målet er egentlig? Det er sådan 5 checkpoints efter pitten okay. Cirka. Anden i top 5, eller? Ja. Jeg har redeemet mig selv. En overhaling, jeg lavede på damage til allersidst, mand! Boost og slipstrøm. Ventede I til boost var helt bygget op, eller både? Nej, jeg brugte det i hver eneste sving. Eneste små. Ja, for at starte op. Til at komme hurtigt ud af svingene. Ja. Jeg synes bare, nogle gange bilen har problemer med for traction, når man booster. Det kan være, at hvis noget bilen er blevet smadret, ja. Så kører den ikke særlig godt. Ja, plus jeg gjorde det først, når det var, jeg var helt rettet op. Ikke aldrig på vej ud af sving eller noget. Ej, så laver han bare kys mod alt muligt. Jeg er rimelig sikker på, at jeg ødelagde hele Christians bil i første sving. Ja, jeg ødelagde min egen. Bims, han manglede hele sin bil, men så kommer han overhale mig til allersidst. Jeg ved ikke, hvordan han kører så godt. Han er så også slipstream, men han kørte virkelig godt til sidst, så man ikke havde noget bil tilbage. Get fucked. Okay. Fair nok.